Hej. Jeg vil nu fortælle lidt om min salgsfremmende udstilling, jeg har haft denne her uge. I dag er det fredag, så det vil sige, at for mig er det sidste dag i dag, udover at vi selvfølgelig kører weekenden igennem. Jeg gør rede for Embryolisse, som jeg har haft en salgsfremmende udstilling på i denne her uge. Embryolisse er et effektivt, skånsomt og naturligt hudplejebrand, som både kan bruges i ansigt og på kroppen. Det blev udviklet i 1950 i Frankrig af en hudlæge, og sidenhen så er det selvfølgelig et familieejet brand. Hudpatologierne de udviklede denne her første creme, som hedder La Crème Concentrée, som er en alt-i-en creme, og som I kan se her bag mig, så står der her, hvad den kan bruges til. La Crème Concentrée er sidenhen blevet et kultprodukt. Det sælges verden over og i omkring 50 lande, og er også blevet et ægte backstage-produkt, fordi der er rigtig mange make-up-artister, der bruger produktet, fordi det blandt andet jo også er en make-up primer. Så det var lidt rede for mit oplevelsesrum. Så vil jeg snakke lidt om touchpoints før. Der har kunden selvfølgelig en forventning om at blive inspireret, fordi de kommer ind lige her ved indgangen, hvor vi har Lagkagehuset liggende. Lyngby Hovedgade ligger lige herude, så de har selvfølgelig altid en forventning om at komme ind og blive inspireret. Man bliver inspireret af standen, fordi den står lige ved indgangen. Det vil sige, at der er en god kundestrøm, fordi at kunderne både bruger den som en ind- og en udgang. Og det er det første, de ser, det er denne her stand, jeg har stående her i fronten. Efterfølgende der fortsætter de forhåbentlig med at købe produkterne, hvis jeg har fået solgt et produkt til dem, eller de er interesseret, eller blevet inspireret i form af nogle samples, jeg har haft stående, som de kunne tage og derfor kunne prøve nogle af produkterne af. Og derudover så har jeg også haft en GVP, det vil sige, at de kunne få en gave med i købet, når de købte for over 200 kroner. Og der har jeg også haft et skilt stående med det. Så vil jeg gøre rede for min visual merchandise. Jeg har en frontstand lige her ved indgangen fra Lyngby Hovedgade, og som jeg sagde før, så har jeg givet GVP'er ved salg over 200 kroner, og har haft fokus på produkterne, det vil sige, at jeg har haft fokus på bestsellerprodukterne, og jeg har haft fokus på at eventuelt få kunder i stolen, fordi de også sælger make-up i det her brand. Så har jeg haft fokus på de 5 grundprincipper, og det første det er less is more, det vil sige, at jeg har fokus på få produkter. Jeg har fokus på 6 produkter, som er bestsellerprodukterne, og så jeg har fokus på noget nyere produkt i forhold af noget makeup, og selvfølgelig nogle ældre produkter også af makeup, som ikke har haft det største fokus, altså det bedste salg, men der vil jeg gerne sætte noget fokus på deres makeup også. Så har jeg haft noget om Brand Your Brand, det vil sige, der er podier, og der er skilte med navn, logo og citater på. Og det her det er blandt andet et af dem, og de ser ens ud, der er 2. Så har jeg Tell a Story, Sell a Story. Det er blandt andet et af deres citater, det er Let Your Skin Do the Talking, og Smart Multitasking Skincare. Det vil sige, det er en udstilling, der giver mening i form af det første produkt, som blev produceret, som er det her produkt. Så har jeg Fix Your Fixtures. Det er i form af en god kundestrøm, der kommer ind og ud gennem butikken, fordi jeg har lige en frontstand her i denne her uge. Så er det et simpelt layout, det vil sige, det er et simpelt med podier, og det er med skilte, som er nemt for kunden at forstå. Så har jeg noget om See Me By Me. Produkter med tester foran produktet, det vil sige, at folk har nemt ved at komme hen til produktet og mærke produktet ved at tage testeren, og selvfølgelig mærke det på hånden eller putte det i ansigtet, derfor dufte til produktet også og få en fornemmelse af, hvad det er, og give nogle samples ud, som de har mulighed for at tage efterfølgende, hvis de har prøvet produktet selvfølgelig. Så vil jeg snakke lidt om de 5 XL'er. Og i form af lys, der er der selvfølgelig altid spotlamper her i magasin, og lyset det rammer lige ned på standen her, det vil sige, der er sat nogle spots, som altid vil ramme den stand, der står her i midten af fronten. Så er der lyd, det er selvfølgelig, magasin har noget baggrundsmusik. Det kan man også høre lidt i baggrunden nu, hvor jeg står her og snakker. Så vil jeg snakke lidt om luft. Og der er selvfølgelig rigtig god plads i form af, at jeg står i fronten. Det vil sige, at der er en rigtig god kundestrøm. Der er plads til, at kunderne kan komme igennem her og komme ind og ud. Og de har flere veje at gå forbi standen.
Så er der layout. Det er TMC, som har brandet. Det er dem, der har lavet podierne, og det er dem, der har lavet skiltene, så det er dem, der er kommet med standen. Og så har jeg været med ude og sætte det op mandag morgen kl. 8, og været med til, og så har jeg selvfølgelig lavet min salgsfremmende udstilling på podierne. Og så er der liv. Det vil sige, at jeg har brugt lidt tid på at få kunder i stolen, og fået tid til at snakke med dem og høre, om de er interesserede i at vide noget mere om produkterne, mærket med kunden i form af produkterne og fortælle noget mere om, hvad det er. Så vil jeg snakke lidt om de 4 dimensioner. Og det visuelle i det er selvfølgelig, at vi ligger lige her i fronten af butikken. Det vil sige, at de kommer ind, og det er det første, de ser, det er den her stand, der står her. Så det, de skal kunne høre ved det er jo selvfølgelig, at der er noget baggrundsmusik, så på den måde har jeg ikke noget, at de skal kunne høre. Men der er en masse, de kan læse sig frem til i forhold til produktet her på plakaten, og i forhold til GVP'en, som de får med i gave. Så hvad de skal kunne dufte, der er det blandt andet, at de kan dufte på testeren, det vil sige, at de kan tage produktet, mærke på produktet, dufte til det, hvilket stimulerer deres duftesans. Så det kan de i hvert fald. Så kan jeg komme i kontakt med kunderne i form af også selvfølgelig at vise dem produkterne i forhold til at vise forskellen på det. I forhold til space management, der har jeg sat et billede ind af standen, for at I kan se, hvordan standen den ser ud. Det vil sige, der er 3 podier. Der er et lidt lavere podie, et lidt mere aflangt podie, og så er der 2 høje podier. Så er der 2 skilte, som er ens på begge sider, men der er selvfølgelig 2, der hænger i den ene ende og i den anden ende af standen. Ved Category Management har jeg tænkt meget over placeringen af produkterne på de forskellige podier. På det midterste podie, der har jeg valgt at opsætte bestsellerprodukterne, og jeg har valgt at vise nogle andre produkter frem i sortiment, som vi ikke sælger så mange af, blandt andet nogle af deres make-up produkter. Og i midten har jeg valgt at opsætte et skilt med GVP'en, som de får med i gave ved køb af over 200 kroner. Og på det ene af det høje podie, der har jeg sat en klokke, hvor jeg har fremstillet GVP'en i forhold til, hvad der er inde i den lille pose. Og på det andet høje podie, der har jeg opsat samme pakke af det første fremstillede produkt, som er Le Crème Concentré, som er i en dobbeltpakke til en rigtig god pris. Standen skaber fokus på den nye emballage på produkterne. Det gør det mere tydeligere og nemmere for kunden at se, hvilken serie det enkelte produkt passer til. Det kan man se ved det, at de har lavet sådan en lille måne øverst op på det enkelte produkt, i forbindelse med hvilken farve selvfølgelig produktet og hvilken serie det passer til. De har udover det har de valgt at lave lidt om på teksten på produkterne ved at gøre det lidt mere internationalt, da det er et fransk brand, og beskrivelserne på produkterne stod på fransk, men nu har de valgt at gøre det mere internationalt, så det er nemmere for kunden at forstå, hvad produktet gør. Så har jeg valgt at fokusere lidt på VPTMP, og de varer, jeg har valgt, som jeg tidligere har forklaret omkring, det er de varer, som er bestsellervarer, og den vare, som var det, der startede hele brandet tilbage i 1950. Så har jeg valgt at fokusere på nogle enkelte make-up-produkter for at få mere fokus på deres sortiment, da de har et super bredt sortiment med make-up-produkter også. Så har jeg valgt at sætte fokus på en sammenpakke med det første produkt, det vil sige Le Crème Concentré. Det er en sammenpakke med 2 cremer i til 2,99, så det er en bedre pris, end hvis man køber produktet alene. Så har jeg ved placering har jeg jo 3 forskellige podier. 2 høje podier og et lidt mindre podie, som er lidt smule længere. Og i forbindelse med ABC-placeringerne, der har det første podie, når man lige kommer ind, det har selvfølgelig en A-placering, og skiltet, der hænger lige ved, har også en A-placering. Og så har produkterne, som der står på det podie i midten, har en B-placering, og det samme har skiltet, som der står i midten, som ligesom viser, at de får en gave med i købet, hvis de køber for over 200 kroner.
Og så har jeg det bagerste podie, hvor GVP'en står på. Det har en C-placering. Det er ikke noget af det første, kunden ser. De lægger mere mærke til det der med, at de får en gave, så de lægger ikke mærke til, hvad det er for en gave, de får med. Og det samme har det sidste skilt, det vil jeg også sige, har en B-placering. Det er, hvor man kan se, hvad det første produkt, kuldproduktet, det er. I forhold til tid, så er det rigtige tidspunkt for mig, fordi at firmaet, der havde lavet den her stand, de havde booket sig ind med en frontplacering lige ud til Lyngby Hovedgade i denne her uge, altså uge 38. Så derfor så valgte jeg at snakke med dem omkring, om jeg ikke måtte få lov at lave en salgsfremmende udstilling i forbindelse med, at de havde den her rigtig gode placering. Så det fik jeg selvfølgelig lov til, så det var en virkelig god idé og et godt tidspunkt for mig at lave det her på. I forhold til mængden, så vil jeg sige, at det er den rette mængde af produkter, jeg har valgt at sætte op. Det viser de enkelte bestsellervarer, og det viser de varer, som kunden ikke måske har set før, eller ikke ved, er i sortiment. Så få, men gode og bestsellervarer. I forhold til prisniveau, så ligger produkterne mellem 50 kroner og 300 kroner. Det er priser, alle kan være med på, og derfor har jeg også haft mulighed for at lave noget mere salg. Ved eksponeringsformer har jeg gjort brug af forskellige, og jeg har blandt andet gjort brug af samme eksponering med et brand i fokus, som er Embrylis, et fransk brand. Og jeg har valgt at sætte fokus på kuldproduktet, som er det første fremstillede produkt, Le Crème Présenté. Så har jeg også gjort brug af masse eksponering ved sammenpakkerne af kuldproduktet, som er 2 pakker i 1 til 299. Så har jeg gjort brug af en symmetrisk opbygning ud fra standen. Der er 3 podier. 2 af podierne har samme højde, og så har jeg det lidt længere podie, som står i midten, og de 2 skilte, som hænger i hver sin ende ved de 2 høje podier. I forhold til budgetter, så kan man se, at i sidste år, der omsatte Embrylis for 1.430 kroner i samme uge og solgte 8 units. Så har de jo lavet et salgsbudget for 2023, som er på 1.441 kroner, det vil sige kun et indeks på 99. Så der er nærmest ingen ændring i budgettet i forhold til sidste år. Men ud fra det, så satte jeg mig et mål omkring, at jeg ville sælge det dobbelte. Så jeg ville lave indeks 200, så jeg ville sælge for 2.860 kroner. Og jeg ville sælge 20 units i det hele. Det var det, jeg startede med at sætte mig som mål. Så ud fra mit mål, som var på 2.860 kroner og 20 units her i uge 38, så kan man se på det budget, som jeg fik efterfølgende, solgte jeg for 3.634 kroner, og jeg solgte også de 20 units, så jeg nåede også mit mål, og jeg solgte faktisk for mere, end hvad jeg satte som mål. Så ud fra det, så lavede jeg ud fra sidste års budget, som var på 1.430, lavede et indeks på 254. Og ud fra salgsbudgettet, som var sat for den uge, som jeg havde min salgsfremmende udstilling, har jeg lavet indeks 252. Så samlet set har jeg lavet for 5.065 kroner og 28 units. Så jeg har på den måde også solgt 12 units mere end sidste år. Og det er jeg faktisk super tilfreds med. Jeg havde forventet, at jeg i hvert fald ville fordoble omsætningen, og så er der også lavet mere end det, så det er jeg super tilfreds med. Det jeg nok vil gøre anderledes til næste gang, det er, at jeg vil inddrage i mit budget i forhold til de enkelte produkter, jeg har solgt, i forhold til at få antal units for det enkelte, for ligesom at se, hvad har solgt bedst, hvilke produkter har jeg solgt, og så have mere fokus på selvfølgelig bruttoavancen og bruttomargin, for den har jeg ikke med i min salgsfremmende udstilling, altså i mit budget for nu. Jeg vil nu evaluere på min salgsfremmende udstilling, jeg havde i sidste uge. Jeg har brugt faktisk alle 5 dage i ugen, undtagen weekenden,
Og så brugte jeg noget tid på at stå nede på standen for også at dele nogle samples ud til kunderne for at fortælle noget mere om produkterne, hvis der var nogen, der var nysgerrige for at vide noget mere. Og så brugte jeg også tid på de kunder, som kendte til brandet i forvejen. Men jeg synes overordnet set, at jeg synes, det gik rigtig godt, og jeg formåede at nå mit mål med omsætningen. Jeg formåede at lave et højt indeks i forhold til sidste års omsætning. Jeg formåede at sælge de units, jeg havde sat mål for. Og jeg havde nogle rigtig søde kollegaer, som også rigtig gerne ville hjælpe mig med at sælge nogle produkter, også i den weekend, hvor jeg ikke var der i den uge. Der fik de også solgt nogle produkter. Så det synes jeg var rigtig dejligt, at jeg også havde nogle støttende kollegaer i den her uge. Men generelt synes jeg, det var super fed placering, jeg også havde på min stand. Og firmaet var super samarbejdsvillige, og det var dem, der var kommet med samples til mig, også, som jeg kunne dele ud til kunderne, og det var dem, der var kommet med GVP'erne. Så på den måde så gjorde det også nemmere for mig, hvis jeg havde, når jeg har et godt samarbejde med dem. Så jeg synes faktisk, det gik rigtig, rigtig godt. Det, jeg tænker, jeg kan gøre bedre til næste gang, det er, at jeg helt sikkert ved min fagprøve vil prøve at fokusere på at få mere salg, men også fokusere på at få nogle flere kunder i stolen i forhold til, hvad jeg nu vælger. Også i min store fagprøve, men generelt fokusere på at få flere kunder hen til produktet, få noget mere fokus på produkterne. Der var ikke særlig stor kundestrøm i den her uge, hvor jeg havde min udstilling, og det er også nok også fordi, vi kører Super Bazaar i denne her uge, som er uge 39, så derfor så var kundestrømmen også lidt mindre, så næste år så håber jeg, at jeg har en lidt større kundestrøm, og derfor kan jeg få noget mere opmærksomhed på det brand, jeg vælger at samarbejde med der. Så det er i hvert fald det, jeg synes, jeg vil gøre anderledes til næste gang, og så vil jeg selv bruge noget mere tid på det. Det kommer jeg jo naturligt til i min store fagprøve, men her i minifagprøven, der vil jeg også godt have brugt noget mere tid på det. Der blev en masse praktiske opgaver, som kom udenover min minifagprøve, som jo er generelt dagligdagen, men generelt bare bruge noget mere fokus på det, og snakke noget mere med de kunder, der kommer ind.